gå op og ned. Er det rigtigt? Ja. Er du fræk? Han griner sådan der. Du skal ikke lade ham grine sådan. Det er ikke med. Jeg er også fræk. Nå, skal jeg ringe til faren din, eller hvordan går det? Hvem er det? Wallah, Wallah. Yalla. Skal vi finde ud af noget, eller hvad? Jamen, vi vil spørge ældresagen, om I er pæne nok til at bo. Om vi er pæne nok til at bo her. Har du ikke en mand? Hvor bor I hen? Vi bor lige heroppe. Hvor hen? Op ovenpå. Nej, jeg tænker, han er godt Du på. bor lidt dernede. Om vi er pæne til Har du hvad? ikke en mand, der er fræk, eller hvad? Ja, jeg er mere fræk end ham. Hvis er det fordi du er der. Har du ikke opdaget det? Nej. Så spørger jeg klokken. Så må jeg godt ranke på. Det ved jeg ikke, om du skal. Må vi komme ind for? Nej. Nej, det gider vi heller ikke. Det er bare en joke. Nej, det gider vi heller ikke. Det er til Har du jeres fædre eller familiemedlemmer. Har du ikke brug for en fræk en, eller hvad? Jo, det så der står nu. Skal vi så komme op, hvis vi vil til? Du skal passe på, når jeg tager min på, så er jeg frækkere end dig. Ikke så hvad der vil snyde det. Sæt dem af, man skal ikke tage dem på. Hvad for noget? Man skal sætte af. Man skal tage det af, ikke tage det Jamen, på. det kan jeg da godt se. I er da heldige, I kom nok til. Hvorfor er vi heldige? Jamen, det er I da. Er vi det? Jamen, det er det. Hvorfor er vi det? Synes du ikke, det er godt land? Hvad? Synes du ikke, det er godt land? Vi er omgivet af vand. Jo. Vi tager pis på det hele. Ja. Vi tager pis på det hele. Vi er omgivet af vand. Det er god land. Hvad for noget? Det er et godt land. Det er rigtig fremragende. Det er Det rigtigt. har jeg aldrig søgt dig til. Der er mange fræk piger her. Ja. Har du opdaget nogen? Ja, sgu da. Ja. Ja, dig. Ja, det er godt. Det er der for øje på nogen. Ja, ja, selvfølgelig. Nå. Men der er Så ikke. Men der er fræk om dig. Ja, men så god at finde. Han er frækkere end dig, ham her. Ja, der er en. Man skal altid finde de gode. Du er også god, er du ikke? Jo. Har du ikke opdaget det? Er du god i sengen også? Hvad for noget? Er du god i sengen også? Det ved jeg ikke, om de er. Vi må spørge kommuner og amt. Skal vi- Er du det? Skal vi prøve? Har du amtsbesvær? Ellers så må vi spørge, om der er nogen, der har det. Vi kan lige ringe til dem. Nej, det behøver vi ikke. Nå. شو عنده عم باخذ فيديو يا مبلا ورصة Ulykker, ligesom dig. Jeg vil ulde Nick. والله مجنون Kom på sygehuset, det er amtet. hvad? Ellers så kan du ikke komme på sygehuset, det er amtet. Nå Nu kommer der en stor dreng. Han ved, hvad det drejer sig om. Nej. Han er ikke stor om der. Jo, Han er tyk. jamen det er jo noget helt andet. Jeg er stor. Har du tabt dig? De er frække, dem her. Der er 3 flotte fyre. Ja, Kan du se? bare du lærer det. Har du amtsbesvær, eller skal du tage dig lige så meget som dem? Kan du se? Han siger, Hvad siger du? Hvad? Det er en flot dreng. Hvad for nogen? Det er en flot dreng. Jo, jeg kan spørge af min. Du har da aldrig fået noget af min. Har du? Men det kan vi få. Jeg vidste nu, der er rigtig stort. Det starter med et A, men jeg skal lære alfabetisk skrækker. Kan vi ikke alfabetet? Det ved jeg da ikke, om I kan. Det kan vi Er sgu I da udlært? Ja, vi kan så meget som du kan Nå, Mere er end der det. så nu. Skal jeg I er vise? mere frække end jeg er, ikke? Skal jeg vise dig noget, der er stort? Nej, Skal jeg ikke det? så får du buksehandskeren på. Nej, men du siger jo, vi er frække. Jeg er fræk om dig, så Og frækker. du tør jo ikke noget. Tør noget. Jeg tør alt. Nej. Jeg har nok arbejdet mere, end I nogensinde har tænkt over. Det har du Jeg da ikke. arbejder og samler op nedover. Har du haft som stripper eller hvad? Der ligger hele vejen henover. Hvor gammel er du lige? 80 år? Hvad for noget? Er du 90 år gammel? Nej, I nok kommer til lidt før, ikke? Ellers så må jeg spørge forældrene. Jeg vil gerne gå op her. Hvad for noget? Jeg vil gerne gå op her. Må vi gerne komme ind til dig? Nej, Hvorfor? så kan jeg da spørge amtet og kommunerne. Min arm der er der. Ja, hvad siger hun? Du skal bare lige prøve en tur i sengen, og så går du ud igen. Jamen, det er godt. Du er i hængekøjen. Jeg tror, jeg kommer til at leve efter. For hårdt. Det er for hårdt. Og ligge i hængekøjen. Nej, det er for hårdt at Har ligge. I ikke lavet noget, så kan I lære at samle op hele vejen med dåser hele vejen over. Nu kommer jeg sat mig. Du kan sætte med tro, jeg skal give dig. 112, 114. Nej, Ja, lige. hvad? Så der er polisen med. Hvad har vi gjort? Det ved. Har I gjort noget forkert? Nej, Michel Bolis. Ja, der har vi gjort meget forkert. Vi skal ikke være for frække, vel? nej. Vi kan ikke få dem alle sammen i buer.
Jo. Alle sammen i bord, wallah. Shuf Vi معنا ser bag træmmer. Ja, det kan jeg godt se. Har I koden inde i skin? Ja, sgu da. Godt. Vi kan jo også kun til lejligheden. Så ringe til vinduesvarmeren. Det er jo... Immerhat. De er gode. Okay. Hvad er der galt med dig? Nå, der er ikke noget. Er du syg, eller? Fejl nu. Ja, fejler du noget? Har du benspænd? Ja. Ellers Benspænd? så spørger Lyngge Jarv, som vi har købt. Ha, god joke, god joke. Jeg er mega lider. Hvad for noget? Jeg er mega lider. Fodboldspiller. Ja, vi får. Vi skal lære at bruge bold. Vi har. Vi har lært så meget som... Jeg har brugt det mange gange. Har Flere du gange. prøvet at Hvis spille? du har en kondom, så skal jeg nok vise dig, hvordan man Nå, bruger det. lær at trække ned over hovedet. Har du, Og så må du synge, jeg vil have en blå ballon inden dem med sjov fasong. har du en kondom? Ellers så får vi for mange børn. Eller jeg der siger til giver dig, jer. det er bedre uden kondom, fordi så kan jeg spærme dig i hovedet. Det er bedre uden kondom, så kan jeg spærme dig i hovedet. Så bliver det også lidt mere bleg. Det er også klært også. Nej, faktisk. Så lærer humoren ikke. Hvad siger Det du? har jeg. Har du humor? Ja. Det har jeg set. Men så kan vi spørge klokken, om du ved, om du har et pænt ur på. Har jeg pænt duer på? Jamen det har jeg sgu. Så må du håbe, der er nogen, der er gode til at... Hvad er det? Dine Hvad det er? bukser går op. Dine bukser går op. Står du bare og viser din. Wow. Wow! Pas på dig selv. Nå, Ja. det plejer jeg at gøre. Pas på dit Lige pludselig kom med pistol frem. Så ringer jeg til Amin, eller Helland. ما راح تسكر هي. Wow. Wow! Er Gentleman. du noget, eller vil du noget? En knæp dig. Skal du indkvartere os? Ja. Hvad er der galt med dig? Har du en mand? Er du gift? Har du en kvinde eller en mand? Hvordan er du til at forstå Din mand, ting? jeg kan bare høre, at din mand, han giver dig ikke nok pip. Nå, så lærer jeg at bruge hovedet til. I har for mange. Det er nok brugt det for mig. Hjælp dig, Jai. Hvor går du altid tilbage og frem? Dronning. Er det sådan, vi skal sige? Hvad siger du, fisse hovedet, mand? Du har ikke, har du en fisk eller pik? Hun har en frodit. 114. 114 opbytter. Er der nogle frækker derude? Ja. Ja. Hvad laver du, hva'? Keder du dig derhjemme? Keder mig? Ja. Det behøver jeg ikke. I keder jo nok. Jamen, du kommer lige pludselig ud af vinduet og snakker til os. Jamen, du kommer lige pludselig ud og snakker til os. Nej, det kunne ud af dig. Jo, det gjorde. Jo, det Du gjorde. har jo regnet for det større byer, og hun er blevet alle. Hvad siger du, mand? Jeg forstår ikke, hvad du siger. Nej, Skal jeg sætte mig så må vi trykke på fabrikken til grin. Jeg lige tage din trøje af. Så siger du, om det er noget. Eller, ja, din trøje. Er der noget, der har galt i særken? Må jeg se? Under? Må jeg se, der er ikke noget under af dig? Sjovt da. Der er ikke Smil til kamera. Smil til verden, og verden vil smile til dig. Hvem har været her? Hvad siger du? Hvem har været her? Hvorhen? Så vil vi spørge kommunerne, om de har været. مجنون مش تحت امشي عليها تحت طلع شو بس نحن تحت هي hvad siger du? Hallo gamle خلينا تتصل شو عملها bare ring til politiet du er velkommen تعال يا خويف jeg brænder på lige pludselig wow